Har du dæmon ligesom mig? Jeg kan se, du har grædt igen. Står du ved en skillevej? Jeg tror, jeg ved, hvor vi skal hen. Det ville være så det. Vi kunne lade som ingenting. Hvad nu, hvis jeg holdt dig til? Og vi kunne blive lidt. Bare et øjeblik. Her i drømmene. Men jeg ved jo godt, jeg kan ikke leve med. Ville have mig selv, hvis jeg holder dig her. Du fortjener mere. Ja, jeg vil du. Skat, og giv mig lige 2 minutter nu. Jeg leder efter, men der findes ingen ord, som jeg kan.